Goddag og velkommen til Gyldne Timer, der i dag står i kulturens tegn. Vores første udsendelse er et portræt fra 1976 af den tyske sanger og skuespiller Ernst Busch, der blandt andet blev kendt for sit samarbejde med socialistiske kunstnere som Bertolt Brecht og Hanns Eisler. Han sang for frihedskæmperne under den spanske borgerkrig. Han kom senere i kløerne på Gestapo og fik krigens grusomhed at føle på sin egen krop. Udsendelsen her er spækket med historiske optagelser fra Lenin, Liebknecht og Rosa Luxemburg til 2. verdenskrig og Hitler. Efter krigen valgte Ernst Busch at bosætte sig i Østtyskland. Han fortsatte karrieren, og i udsendelsen her er han 76 år og i gang med at indspille en ny plade med tekster af Brecht. Og stemmen, ja, den fejler ikke noget. Und der Haifisch, der hat Zähne. Nein? Also, jetzt fangen wir an, ja? Ja, okay, so, ich mach's vorspielen, ja? Komm her, da hast du eine 3-Groschen-Nummer. Achtung. Und der Haifisch. Na bitte, mach vor, fang an. Ich lese das schon mal. Das hat aber mit der nichts zu tun. Der Haifisch, der hat Zähne. Und den trägt er im Gesicht. Und McKee, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. Einem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand. Und ein Mensch geht um die Ecke, den man McKee Messer nennt. Ihr wollt davon nicht die ganze Parade, ist einfach verrückt. Und 6 Stunden ist dann nicht viel. Mensch, aber nicht das wieder. Das ist doch da, Mensch. Noch nicht, aber Sie machen es ja noch. Nein, wieso? Das ist da, das ist doch vorhanden. Ja, ja. Das Original. In dem Film. In dem Film, ja, richtig. Und weil der Mensch ein Mensch ist, drum braucht er was zum Essen, bitte sehr. Es macht ihn ein Geschwätz nicht satt. Måske var det ikke særlig høfligt, hverken mod publikum eller Ernst Busch selv, at lade ham indlede udsendelsen med at vende ryggen til kameraet, som han gjorde før. Men det var fristende straks at vise ham som en kunstner, der vælger sine egne betingelser og ikke vil tækkes nogen. Det er en del af hans signalement og biografi. Ernst Busch, en af århundredets store skuespillere og sangere. Bertolt Brecht, hans kampfælle gennem 25 år, har engang skrevet om ham. Busch omgås sparsomt med følelser. Det er den sparsomhed, der kendetegner en mand med store opgaver. I sin menneskelighed disponerer han over klogskab, mod og sejhed. Det er sikkert kun et lille fortal af dem, der ser dette program, der på forhånd ved noget om Ernst Busch. Derfor er der al mulig grund til at fortælle hans historie. Han er yderst modvilligt gået med til denne udsendelse, fordi han gennem de sidste 30 år har afskyet at optræde på levende billeder, og vi var ikke spor forbavset, da han sluttede sidste dags optagelser med at sige "nie wieder", aldrig mere. Men indimellem havde han glemt sine forbehold og havde samarbejdet med spredte protester og stor venlighed. Berlin omkring 1930.
Fænomenet kaldes den økonomiske verdenskrise og rammer særlig hårdt i Tyskland, der siden nederlaget i Første Verdenskrig har måttet slås med krigserstatninger, inflation og indre politisk uro. I 1929 tælles der alene i Berlin 450.000 arbejdsløse. I 1931 passerer tallet for hele Tyskland 5 millioner. Nogen tager det hele mindre højtideligt og lever videre på en illusion om de gyldne 20'ere, hvor den ene modedans afløste den anden. Hvad gør det egentlig, at der er blevet bedre plads på dansegulvet? På det allerhøjeste plan, hvor rigspræsidenten færdes, har selv det trænede øje svært ved at se tegn på, at kejseren for længst er flygtet til Holland. De preussiske traditioner klarer sig i det mindste udmærket uden ham, stilfuldt, gammeldags og ikke særlig medrivende. Så er der mere sprængstof i Hitler, der ikke taler for døve ører, når han forsøger at overbevise de arbejdsløse om, at de først og fremmest er soldater, der er blevet dolket i ryggen af hjemmefronten og snydt for en sejr. Han har selv lavet en hær, for at alle disse soldater kan bruge deres færdigheder til noget. De marcherer snorlige og vækker almindelig beundring med deres disciplin. Politiet har for den sags skyld mere besvær med kommunisterne. De skal absolut gå på gaden, når der nu er udstedt et klart demonstrationsforbud. De snakker hele tiden om, at monopolkapitalismen profiterer af krisen og holder lønningerne nede. De påstår også, at genoprustningen er i fuld gang, og at industrien har sat penge i Hitler. Under alle omstændigheder må der skrides ind mod ulovlighederne. Når intet andet kan bringe gemytterne til ro, så skyder man ind i mængden. I dette tilfælde med det resultat, at et par 30 døde demonstranter må bæres væk bagefter. Næste dag roser de store dagblade politipræsidenten for hans resolutte optræden. Både aviserne og de andre populære massemedier, film, radio og grammofonplader bliver kontrolleret af nidkære embedsmænd eller direkte af de store industrikoncerner. Men det frie ord da, og især det, der handler om den aktuelle situation, det må man opsøge, hvor det tales. Det gør den sovjetiske forfatter Sergej Tretjakov under et besøg i 1931. I et stort forsamlingslokale i en af Berlins forstæder ser og hører han 2 kunstnere, som vækker hans opmærksomhed. Sangeren Busch, i skjorteærmer, hænderne i bukselommen, udfordrende holdning. Sådan står tyske arbejderdrenge gerne og betragter spottende en herre med bowlerhat, åndedrætsbesværligheder og sinetring. Og ved flylet en dværg, bredskuldret, med stort hoved, blinkende skallepande og bukser med harmonikafolder, der når ham ned til hælene. Det er komponisten til de sange, Busch skal synge, Hans Eisler. Tretjakov kunne også godt have nævnt Bertolt Brecht, for han har skrevet teksterne til mange af de sange, Busch og Eisler fremfører, og det sker, at den sky digter selv drister sig til at læse op i forbindelse med deres musikalske program. Men for dem alle 3 er det professionelle udgangspunkt teatret. Den 17. januar 1932 er der således premiere på Brechts dramatisering af Maxim Gorkis roman Moderen. Ernst Busch spiller en hovedrolle og synger en række af stykkets sange til Eislers musik. Således beretningen om en kammerats død. Beretningen er henvendt til moderen Pelageja Vlasova og indledes i stykket med ordene: Kammerat Vlasova, din søn er blevet skudt. Aber als zur Wand ging, erschossen zu werden, ging zu einer Wand, die von seinesgleichen gemacht war, und die Gewehre gerichtet auf seine Brust, und die Kugel war von seinesgleichen gemacht.
fortgegangen, waren sie also oder vertrieben, aber für ihn doch da und anwesend im Werk ihrer Hände. Nicht einmal die auf ihn schossen, waren andere als er und nicht ewig auch unbelehrbar. Freilich, er ging noch gefesselten Ketten, geschmiedet von den Genossen und angelegt dem Genossen. Und er, der dies begriff, begriff es auch nicht. Doch dichter wuchsen die Werke, er sah es vom Weg aus, Schornstein an Schornstein, und da es am Morgen war, denn man führt sie am Morgen hinaus, für gewöhnlich waren sie leer. Er aber sah sie angefüllt mit jenem Heer, das immer gewachsen war und noch wuchs. Ihn aber führten seinesgleichen zur Wand jetzt, und er, der es begriff, begriff es auch nicht. Ernst Busch er jævnaldrende med sit århundrede, født i Kiel. Hans far var murer, begge forældre medlemmer af Socialdemokratiet. Som 14-årig oplever Busch verdenskrigens udbrud. Hører om, hvordan samtlige socialdemokrater blandt de 400 rigsdagsmedlemmer i Berlin har stemt for kejserens krigsbevillinger og hilst krigen velkommen som en i bund og grund anstændig og højtidelig begivenhed. Med en undtagelse. Karl Liebknecht stemmer imod og fastholder den gamle socialdemokratiske idé, at arbejderne i stedet for at bekæmpe hinanden ved fronten, burde vende våbnene om mod dem, der profiterer af krigen og derfor har ønsket den. I Kiel har man en af profitmagerne på nærmeste hold, kanonkongen Krupp, der ejer skibsværftet Germania, byens største arbejdsplads. Her begynder Busch 15 år gammel en uddannelse som maskinarbejder. Her begynder også den tyske revolution i november 1918, da matroserne fra krigsmarinen gør mytteri og nægter at gå ud. Revolutionen griber hele Tyskland. Kejseren flygter. Republikken bliver udråbt. Men reaktionære ministre og officerer slår tilbage. Lederne af det netop stiftede kommunistiske parti, Karl Liebknecht og Rosa Luxemburg, bliver myrdet. Revolutionære tyske arbejdere bærer de to ledere til graven. Deres egne forhåbninger om en total omvæltning af de politiske og sociale forhold er slået fejl. Men med blikket mod øst kan de følge en anden revolution, der har sejret. Manche sind zu viel, wenn sie fort sind, ist es besser. Doch wenn er nicht da ist, fehlt er. Dort wird er sprechen,
Und wo Unterdrückung herrscht und von Schicksal die Rede ist, wird er die Namen nennen. Wo er sich zu Tisch setzt, setzt sich die Unzufriedenheit zu Tisch. Das Essen wird schlecht und das Eng wird erkannt, die Kammer. Wohin sie ihn jagen, dorthin geht der Aufruhr. Und wo er verjagt ist, bleibt die Unruhe doch. Ernst Busch, der tidligt har vakt opmærksomhed med sin sangstemme, blandt andet i arbejderforsamlinger, begynder i 1920 på en ny uddannelse, denne gang som skuespiller. Fra Kiel går vejen til Frankfurt an der Oder, og Busch, der i dag nægter at lade sig interviewe om de store begivenheder i sit liv, krydrer gerne en kaffepause i pladestudiet med gamle teateranekdoter. In Frankfurt an der Oder, da war ich bekannt wie ein bunter Hund. Da war auch der Sönker bei, den nannten wir, wie heißt es denn, den Seelentourist. Die hatten alle einen Namen und unser Intendant, der hieß Sahnbese. Der war alles so, das war alles so ein bisschen, aber da haben wir Krach gehabt, da stand in der Zeitung, da stand drin, ruhestörender Lärm auf unserem Friedhof. Da haben der Kai Möller, der spielte den Othello und ich spielte den Iago. Und wir haben auf einem Friedhof, wo der Kleist, die Kleistmutter noch liegt, der war aber schon, also nicht mehr in Gebrauch, nicht wahr? Aber man konnte da durchgehen und spazieren gehen, nicht? Und da haben wir dann morgens immer die Rollen gelernt, laut und deutlich. Und da hieß es dann ruhestörender Lärm auf unserem Friedhof. Ja, solche Dinge, ja, das ist alles nicht neu. Da preist man... Nee, das Lied von der Unzulänglichkeit, Menschen streben sind das andere. Das, nur den Kopf, der Kopf reicht ihm nicht aus. Versuch es nur von deinem Kopf, lebt höchstens eine Laus. Aber wo ist das, nicht? Da sind ja 20 Verse jetzt daraus geworden. Müssen wir erstmal absetzen, das müssen wir suchen. Gar nicht dran gedacht. Ernst Busches stemme, hans klare sprog og usentimentale tone, der ligesom rummer en appel om at tænke selv. Alt det var selvfølgelig en gave for den sag, han havde valgt at tjene. Fra slutningen af 20'erne var han kendt og elsket i de berlinske arbejderkvarterer, når han optrådte med Eisler ved klaveret. Han gjorde sig stærkt gældende i Erwin Piscators eksperimenterende forestillinger, og i strøgteatrenes elegante revyer blev han fejret af de borgerlige bladanmeldere som en kommende stjerne. Hans politiske modstandere kunne i misundelse finde på at kalde ham barrikadernes Richard Tauber, efter en kendt operettetenor. Men egentlig bryder Busch sig slet ikke om at blive kaldt sanger. Han betegner sig hellere som en skuespiller, der samtidig synger for bedre at kunne juble teksten ind under vesten på folk. For mere end 10 år siden har han trukket sig tilbage fra scenen, og i dag, 76 år gammel, koncentrerer han sig om at indspille grammofonplader. For tiden indøver han blandt andet nogle af sangene fra Brechts og Kurt Weils Drei Groschenoper. Et repertoire, han i nogen grad har ladet ligge, men noget af det, man først og fremmest forbinder med 20'ernes og 30'ernes Berlin. Ja, bam, bam, bam. Das Lied von der Unzulänglichkeit menschlichen Strebens. Der Mensch lebt durch den Kopf, der Kopf reicht ihm nicht aus. Versuch es nur von deinem Kopf, lebt höchstens eine Laus. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht schlau genug. Niemals merkt er eben allen Lug und Trug. Ja, mach nur einen Plan, sei nur ein großes Licht und mach dann noch einen zweiten Plan, gehen tun sie beide nicht. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht schlecht genug. Doch sein höheres Streben ist ein schöner Zug. Ja, renn nur nach dem Glück, doch renne nicht zu sehr,
denn alle rennen nach dem Glück, das Glück rennt hinterher. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht anspruchslos genug. Drum ist all sein Streben nur ein Selbstbetrug. Der Mensch ist gar nicht gut, drum hau ihn auf den Hut. Hast du ihn auf den Hut gehaut, dann wird er vielleicht gut. Denn für dieses Leben ist der Mensch nicht gut genug. Darum haut ihn eben ruhig auf den Hut. So, das wär's. Ja, das machen wir noch mal. Da habt ihr genug, Mensch. Das sind... I dag er Ernst Busch næsten overdænget med hædersbevisninger fra sit land, DDR. Medaljer, priser, en plads i det østtyske akademi. Dertil kommer, at Sovjetunionen i 1972 tildelte ham den internationale Lenin-fredspris. Malere har malet ham, billedhuggere modelleret ham, digtere fejrede ham på vers og prosa. Det har han alt sammen taget med stor sindsro. Hans personlige forbehold mod ros og anerkendelse er en del af hans kunstneriske styrke. Komponisten Hans Eisler omtalte engang i en fødselsdagsartikel Busch som denne besværlige, geniale kunstner. Og røbede, at Busch blandt venner havde kælenavnet Kaktus. Det stikkende og prikkende i Busches væsen kommer fuldt til sin ret, når han, afvekslende med de direkte agitatoriske kampsange, synger ironiske viser, som her Brechts og Weils konstatering: kun i velstand har man det ret. Da preist man uns das Leben großer Geister, aber nicht. Das dauert ja 6 Minuten. Da preist man uns das Leben großer Geister. Das Leben in einem Buch und nichts im Magen. In einer Hütte daran Ratten nagen. Mir bleiben man vom Leib mit solchem Kleister. Das simple Leben, lebe wer da mag. Ich habe unter uns genug davon. Kein Vögelchen von hier bis Babylon vertrüge solche Kost nur einen Tag. Was hilft da Freiheit? Es ist nicht bequem. Nur wer im Wohlstand lebt, lebt angenehm. Die Abenteurer mit dem kühnen Wesen und ihre Gier, die Haut zum Markt zu tragen, die stets so frei sind und die Wahrheit sagen, damit die Spieße etwas Kühnes lesen. Wenn man sie sieht, wie das am Abend friert, mit kalter Gattin stumm zu Bette geht und horcht, ob niemand klatscht und nichts versteht und trostlos in das Jahr 5000 stiert. Jetzt frag ich Sie nur noch, ist das bequem? Nur wer im Wohlstand lebt, lebt angenehm. Ich selber könnte mich durchaus begreifen, wenn ich mich lieber groß und einsam sehe. Doch sah ich solche Leute aus der Nähe, da sagte ich mir, das musst du dir verkneifen. Armut bringt außer Weisheit auch Verdruss und Kühnheit außer Ruhm auch bittere Mühen. Jetzt warst du arm und einsam, weiß und kühn. Jetzt machst du mit der Größe aber Schluss. Dann löst sich ganz von selbst das Glücksproblem. Nur wer im Wohlstand lebt, lebt angenehm. So, ja. Da Hitler kommer til magten i 1933, og Rigsdagsbranden bliver et signal til åben forfølgelse af alle hans modstandere, må Ernst Busch flygte fra Tyskland.
Ligesom for Brecht og Eisler begynder for ham den restløse rejse gennem landene. Han arbejder, hvor og når det er muligt. Koncerter og radiooptræden i Holland og Belgien, pladeindspilninger i England, teater i Schweiz. I efteråret 35 bliver han inviteret til Sovjetunionen. Over radiokommentaren når gamle og nye sange mod Hitler og nazismen ind i Tyskland, hvor de bliver hørt, noteret ned og lært udenad. Doch für uns gibt es kein Klagen, ewig kann's nicht Winter sein. Einmal werden froh wir sagen, Heimat, du bist wieder mein. Dann ziehen die Moorsoldaten nicht mehr mit dem Spaten ins Moor. Dann ziehen die Moorsoldaten nicht mehr mit dem Spaten ins Moor. 1936, den spanske borgerkrig bryder ud. Med udgangspunkt i Marokko forsøger general Francisco Franco at vælte den demokratiske regering i Madrid, støttet af Mussolini og Hitler. Ligesom tusinder af andre tyske antifascister søger Ernst Busch til Spanien for at komme republikken til undsætning på sin måde. Da generalinspektøren for de internationale brigader, den senere italienske kommunistleder Luigi Longo, hører om Busches ankomst til Spanien, siger han: "Vi har ikke brug for sangere, vi har brug for folk, som kan skyde." Det må han senere bide i sig igen. Busch synger ved fronten for de feltmæssigt opmarcherede frivillige, inden de skal i kamp. Han indspiller plader midt i krigslarmen og udgiver en sangbog for de internationale brigader. Forfatteren Willy Bredel, der var medlem af den fortrinsvis tyske Thälmann-bataljon, har senere skrevet: "Jeg ser og hører ham synge i de sværeste dage under kampen i Katalonien, i et internationalt hospital i Matero, en lille by ved Barcelona." Og Bredel beskriver Busches tilhørere, frivillige fra alverdens lande, ikke kun fra Europa, men fra USA, Mexico, Kina. De ligger i deres seng, hårdt sårede, mange så medtagende, at de kun venter på døden. Mødet med Busch er deres sidste møde med de idéer, de har kæmpet for, renset for slagmarkens stikkende sol og mudderet i skyttegravene. I dette øjeblik hulker de, men Busch springer op på et bord og råber: "Syng med." Die Thälmann-Kolonne. Spaniens Himmel breitet seine Sterne über unsere Schützengräben aus, und der Morgen grüßt schon aus der Ferne. Bald geht es zum neuen Kampf hinaus. Die Heimat ist weit, doch wir sind bereit. Wir kämpfen und siegen für dich. Freiheit! Dem Faschisten werden wir nicht weichen. Schickt darauf die Kugeln hageldicht. Mit uns 10 Kameraden ohne Gleichen, und ein Rückwärts gibt es für uns nicht. Die Heimat ist weit, doch wir sind bereit. Wir kämpfen und siegen für dich. Freiheit! Rührt die Trommel, hält die Bajonette. Vorwärts Marsch, der Sieg ist unser Lohn. Mit der Freiheitsfahne prächtig Kette. Auf zum Kampf, das Thälmann-Bataillon. Die Heimat ist weit, doch wir sind bereit. Wir kämpfen und sterben für
Da den spanske republik bryder sammen, fortsætter Ernst Busch sin usikre eksistens i det stadig mere truede Vesteuropa. I maj og juni 1940 løber de tyske tropper Holland, Belgien og Frankrig over ende. Busch bliver arresteret og anbragt i sydfranske koncentrationslejre, hvor han sidder i 2,5 år. Han forsøger at flygte, men ved den schweiziske grænse bliver han opdaget. Den franske Quisling-regering udleverer ham til Gestapo. Efter 10 års fravær er han igen i Berlin, hvor han bliver anbragt i fængslet i Moabit. Han anklages for at have udbredt kommunismen i Europa ved foredrag af sange og kan vente en dødsdom. Den 22. november 1943, inden sagen er kommet for retten, bliver fængslet ramt af bomber under et af de næsten rutinemæssige luftangreb på Berlin. Fangerne er i deres celler, mens deres vogtere er søgt i beskyttelsesrum. Ernst Busch er bagefter så tilredt, at han først bliver lagt hen blandt de døde. Han har kraniebrud og læsioner i hjernen, og nerverne i venstre halvdel af ansigtet er revet over. På grund af lammelsen håner man ham og kalder ham Monsieur Schiefmaul aus Frankreich, herr Skævmund fra Frankrig. Den 15. marts 1944 bliver han dømt til 4 års tugthus. Han kan jo alligevel ikke mere udøve sit erhverv som sanger og skuespiller, mener anklageren. Men Ernst Busch kommer ikke til at sidde i fængsel tiden ud. I april 1945 bliver han befriet af sovjetiske soldater. En måned senere vejer den røde fane på Brandenburger Tor. Det tredje rige har kapituleret. Anmut sparet nicht noch Mühe, Leidenschaft nicht noch Verstand, dass ein gutes Deutschland blühe, wie ein anderes gutes Land, dass die Völker nicht erbleichen, wie vor einer Räuberin, sondern ihre Hände reichen, uns wie anderen Völkern hin, uns wie anderen Völkern hin, und nicht über und nicht unter anderen Völkern wollen wir sein, denn die Herren sind vertrieben. Wir bauen unseren Staat allein, und weil wir dies Land verbessern, lieben und beschirmen wir's, und das Liebste mag's uns scheinen, so wie anderen Völkern ihrs, so wie anderen Völkern ihrs. Brechts og Eislers fædrelandssang for børn anslår nye toner i det land, der har tabt endnu en krig, denne gang i bogstaveligste forstand inden for sine egne grænser. Der forestår et gigantisk genopbygningsarbejde, ikke bare materielt. Det drejer sig også om at forhindre, at der igen skal opstå tanker om militær hævn og uovervindelighed. Allerede i november 1945 står Busch igen på scenen, klar til at levere sin del af arbejdet. Han genvinder aldrig bevægeligheden i den lamme halvdel af ansigtet, men træner sig op til at tale og ikke mindst synge igen med den halve mund. Alligevel står han nu over for den vigtigste del af sin teaterkarriere. Kun filmen er han færdig med. Han ønsker ikke at se sig selv på levende billeder med et ansigt, der kun fungerer halvt. Både Brecht og Eisler kommer hjem fra landflygtigheden og slår sig ned i ruinbyen Berlin. Det gamle samarbejde kan fungere igen. Den nye hverdag er nøgtern og uden mange bekvemmeligheder, men ser man sig om blandt ruinerne, kan et enkelt træ med grønne blade give løfter om en ny menneskelighed. Die Pappe vom Karlsplatz. Eine Pappe steht am Karlsplatz, mitten in der Trümmerstadt Berlin. Und wenn Leute gehen übern Karlsplatz,
sehen Sie ihr freundlich grün. In dem Winter 46 froren die Menschen und das Holz war rar. Und es fielen damals viele Bäume und es wurde ihr letztes Jahr. Doch die Pappel dort am Karlsplatz zeigt uns heute noch ihr grünes Blatt. Seid bedankt, Anwohner vom Karlsplatz, dass man sie noch immer hat, dass man sie noch immer hat. Både Brecht og Eisler har forladt USA med et førstehåndsindtryk af den militante antikommunisme, der er brudt igennem med McCarthy-processerne. De har begge måttet give møde for komiteen til undersøgelse af uamerikansk virksomhed, og selv deres venskab og samarbejde har måttet holde for som belastningsmateriale. Mr. Brecht, are you familiar with Hans Eisler or Johannes Eisler? Yeah. How long have you known Johannes Eisler? I think since middle of the 20s. Have you collaborated with him on a number of works? Yeah. Did Hans Eisler ever ask you to join the Communist Party? No, he did not. Brecht, Eisler og Bush vælger i overensstemmelse med deres politiske overbevisning at bosætte sig i den sovjetiske besættelseszone, der i løbet af 50'erne får status som den tyske demokratiske republik. Delingen af det tidligere tyske rige er et faktum. Det kommer blandt andet frem under de mange resultatløse øst-vest-samtaler, Brecht deltager i. Samtidig øges de internationale spændinger. For Brecht er et af de væsentligste angrebspunkter de skiftende planer om en genoprustning af Vesttyskland under de gamle generaler. Han er selv med til at indsamle protester og skriver en række advarende breve. Aus einem Brief, den Bertolt Brecht 1950 an die westdeutschen Schriftsteller schrieb. Das große Karthago führte 3 Kriege. Es war noch mächtig nach dem ersten, noch bewohnbar nach dem zweiten. Es war nicht mehr auffindbar nach dem dritten. Lasst uns das 1000-mal Gesagte immer wieder sagen, damit es nicht einmal zu wenig gesagt würde. Lasst uns die Warnungen erneuern und wenn sie schon wie Asche in unserem Mund sind, denn der Menschheit drohen Kriege, gegen welche die Vergangenen wie armselige Versuche sind. Und sie werden kommen, ohne jeden Zweifel, wenn denen, die sie in aller Öffentlichkeit vorbereiten, nicht die Hände zerschlagen werden. På væggen i Ernst Buschs arbejdsværelse har Brechts billede fået en fremtrædende plads. Samarbejdet mellem dem kulminerede i 50'erne, da Brecht havde fået sin egen teatertrup i Berlin. Her blev Busch hans mandlige hovedkraft, med roller som feltkokken i Motor Courage og hendes børn, Semyon Lapkin i Moderen og dommeren Asdak i Den kaukasiske krigscirkel. Der var ikke tale om et gnidningsløst samarbejde mellem instruktør og skuespiller. Busch lod sig ikke uden videre omstemme ved hjælp af teoretiske argumenter, når han var mødt op med en fuldt færdig idé om, hvordan en rolle skulle spilles. Og Brecht, den forsigtige, der havde skyet de fysiske farer, stod herover for en mand, der bare mærker af den revolutionære kamp på sin krop. Den 7. februar 1954 skrev Brecht i sin dagbog: Hele Buschs liv, fra barndommen i det proletariske Kiel over kampene i Weimar-republikken og under den spanske borgerkrig, til de bitre erfaringer efter 45, har været nødvendigt for at kunne frembringe denne Asdak.
Brecht valgte altså, i stedet for enrådigt at trumfe sin opfattelse igennem, at aktivere Busch til at bruge sine personlige erfaringer i udformningen af rollerne, og det, der kom ud af det, blev højdepunkter i det 20. århundredes teater. Men Brecht gik videre. Han besluttede at iscenesætte sit dramatiske hovedværk, Galileis liv, med Busch i den krævende titelrolle som den italienske fysiker, der troede af pavestolen afsværger sin lære. Som en konsekvens heraf forudser Galilei den moderne videnskabs forræderi mod menneskeheden. Gennem hans ord lyder Brechts egen bekymring for fremtiden. Ich halte dafür, dass das einzige Ziel der Wissenschaft darin besteht, die Mühseligkeit der menschlichen Existenz zu erleichtern. Wenn aber Wissenschaftler, eingeschüchtert durch selbstsüchtige Machthaber, sich damit begnügen, Wissen um des Wissens willen aufzuhäufen, kann die Wissenschaft zum Krüppel gemacht werden. Und eure neuen Maschinen mögen nur neue Drangsale bedeuten. Ihr mögt mit der Zeit alles entdecken, was es zu entdecken gibt. Und euer Fortschritt wird doch nur ein Fortschreiten von der Menschheit weg sein. Die Kluft zwischen euch und der Menschheit kann eines Tages so groß werden, dass euer Jubelschrei über irgendeine neue Errungenschaft von einem universalen Entsetzensschrei beantwortet werden könnte. Inden han når at få gjort iscenesættelsen af Galileis liv færdig, dør Brecht den 14. august 1956. Andre overtager arbejdet og fører forestillingen frem til premiere. 6 år efter, i 1962, rejser Hans Eisler sig for sidste gang fra klaveret. Ligesom i tilfældet Brecht skal det vise sig, at også Eislers efterladte værker har fremtiden for sig. Han havde været elev af 12-tonemusikkens skaber Arnold Schönberg i Wien, og kunne selv udtrykke sig i et avanceret, vanskeligere og tilgængeligt tonesprog, end det han brugte i samarbejdet med Busch. Og i de senere år har interessen for Eislers kammer- og klavermusik, hans kor- og orkesterværker, været i stadig stigning. Hans 30 år lange venskab med Ernst Busch var præget af en smuk blanding af gensidig beundring og respektløshed. I et interview angående deres første møde sagde Eisler i 1958 om Busch: Han var omtrent lige så grov som i dag. Det hører med til hans væsen, og det er da også helt i orden. Det er nu engang de Buschske omgangsformer. Med stor fornøjelse stillede Eisler sig lige til det sidste til rådighed for Busch, når denne rakte ham en tekst med opfordring om at sætte den i musik. På nodebladet kunne der så ved afleveringen stå skrevet: For at gamle Ernst kan være i godt humør i ferien. Fra klaverakkompagnatøren. De fleste af Eislers kompositioner har siden været fremme, enten i nodehæfter eller på grammofonplader. Men her har Busch i sit arkiv fundet en af Eislers helt ukendte sange til en tekst af Brecht. 1938 habe ich schon. 7 Jahre wollt kein Schritt mir glücken, als ich zu dem großen Arzte kam. Fragt wozu die Krücken? Und ich sagte, ich bin lahm, ich bin lahm. Sagt das ist kein Wunder, sei so freundlich zu probieren. Was dich lähmt, ist dieser Plunder. Geh, fall, kriech auf allen Vieren. Lachend wie ein Ungeheuer nahm mir die schönen Krücken, brach sie durch auf meinem Rücken, warf sie lachend in das Feuer. Nun, ich bin kuriert, ich gehe, mich kurierte ein Gelächter, nur zuweilen, wenn ich Hölzer sehe,
gehe ich für Stunden etwas schlechter. Meinen Sie nicht, dass es zu langsam ist? Ja, kann normal machen. Naja, aber es geht einfach nicht los da vorne. Naja. Ja, das ist was. Ja, ja. Nur nochmal? Ja. Habt ihr Dings, ja? Naja. Also nochmal, 1938, die Krücken. Von Bertolt Brecht, Musik ist von Hans Eisler. Macht nichts, das geht so. 7 Jahre wollt kein Schritt mir glücken, als ich zu dem großen Arzte kam, sagte er, wozu die Krücken? Und ich sagte, ich bin lahm, ich bin lahm. Sagt er, das ist kein Wunder, sei so freundlich zu probieren. Was dich lähmt, ist dieser Plunder. Geh, fall, kriech auf allen Vieren. Lachen wie ein Ungeheuer, nahm er mir die schönen Krücken, brach sie durch auf meinem Rücken, warf sie lachend in das Feuer. No, ich bin kuriert, ich gehe, mich kurierte ein Gelächter, nur zuweilen, wenn ich Hölzer sehe, gehe ich für Stunden etwas schlechter. Kennen Sie das nicht? Nein, nicht die Melodie, das Gedicht schon. Ja, na, das ist auch ganz unbekannt. Nee, weil das nur ich habe. Ja. Ist es nicht gedruckt? Nicht gedruckt, gar nicht. Ja. Wann ist es geschrieben? Aber es ist von Krücken 1938. 38. Aha. Ist die Melodie ebenso alt? Ja, ach wo, die habe ich dem Eisler in 3 Rossen entrissen. Aber hier muss ich ein bisschen so ein blödes Licht, das geht mir so hier Ja, von warte hinten. mal, wir können doch hier, naja. Ja, geht nicht mehr. War das normal, dass Eisler auf Ihre Aufforderung... Natürlich. Wenn ich was haben wollte, muss das doch machen, sonst kriegt er doch keine Gage. Haben Sie ihn bezahlt? Nein, nein, nein. Aber er hat immer verdient, wenn er da saß. En gang i slutningen af 30'erne sad Hans Eisler i Brechts arbejdsværelse ved Svendborgsund på Fyn og bladede i en stabel manuskripter for at se, om der var et eller andet, man kunne sætte musik til. De var begge på flugt for Hitler, og deres vej skulle snart gå videre, væk fra det lille afvæbnede land, der især var truet af den overhængende krigsfare. Eisler standsede op med et digt i hænderne og udbrød begejstret. Du Brecht, det er kolossalt. Brecht sagde bare, synes du? Mener du, det kan bruges til noget? Digtet var An die Nachgeborenen, til efterkommerne. Musikken i den første version, som Eisler straks gik i gang med, er eksklusiv og vanskelig at synge, selv for klassisk skolede solister. Derfor udbad Ernst Busch sig sin egen version, og som sædvanligt fulgte Eisler opfordringen. Digtet falder i 3 dele. Den første læses, de andre 2 synges. I denne tekst har Brecht udtrykt sin mest personlige bekendelse. Midt i et århundrede med krig og klassekamp, elendighed og håb. Men ingen skuespiller eller sanger, intet menneske for den sags skyld, kan gøre ordene til sine egne med større ret end Ernst Busch. An die Nachgeborenen. 1938. Wirklich, ich lebe in finsteren Zeiten. Das arglose Wort ist töricht. Eine glatte Stirn deutet auf Der Lachende hat die furchtbare Nachricht nur noch nicht empfangen. Was sind das für Zeiten, wo ein Gespräch über Bäume fast ein Verbrechen ist?
weil es ein Schweigen über so viele Untaten schließt. Der dort ruhig über die Straße geht, ist wohl nicht mehr erreichbar für seine Freunde, die in Not sind. Es ist wahr, ich verdiene noch meinen Unterhalt. Aber glaubt mir, das ist nur ein Zufall. Nichts von dem, was ich tue, berechtigt mich dazu, mich satt zu essen. Zufällig bin ich verschont. Wenn mein Glück aussetzt, bin ich verloren. Man sagt mir, iss und trink du. Sei froh, dass du hast. Aber wie kann ich essen und trinken, wenn ich dem Hungernden entreiße, was ich esse, und mein Glas Wasser einem Verdurstenden fehlt? Und doch esse und trinke ich. Ich wäre gerne auch weise. In den alten Büchern steht, was weise ist. Sich aus dem Streit der Welt halten und die kurze Zeit ohne Furcht verbringen. Auch ohne Gewalt auskommen. Böses mit Gutem vergelten. Seine Wünsche nicht erfüllen, sondern vergessen. Gilt für Weise. Alles das kann ich nicht. Wirklich, ich lebe in finsteren Zeiten. Zweitens, in die Städte kam ich zur Zeit der Unordnung, als der Hunger herrschte. Unter die Menschen kam ich zur Zeit des Aufruhrs und ich empörte mich mit ihnen. So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war. Mein Essen aß ich zwischen den Schlachten. Schlafen legte ich mich unter die Mörder. Der Liebe pflegte ich achtlos und die Natur sah ich ohne Geduld. So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war. Die Straßen führten in den Sumpf zu meiner Zeit. Die Sprache verriet mich dem Schlechter. Ich vermochte nur wenig. Aber die Herrschenden saßen ohne mich sicherer, das hoffte ich. So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war. Die Kräfte waren gering, das Ziel lag in großer Ferne. Es war deutlich sichtbar, wenn auch für mich kaum zu erreichen. So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war. Drittens, ihr, die ihr auftauchen werdet, aus der Flut, in der wir untergegangen sind, gedenkt, wenn ihr von unseren Schwächen sprecht, auch der finstern Zeit, der ihr entronnen seid. Gingen wir doch öfter als die Schuhe die Länder wechseln, durch die Kriege der Klassen verzweifelt, wenn da nur Unrecht war und keine Empörung. Dabei wissen wir doch, auch der Hass gegen die Niedrigkeit verzerrt die Züge, auch der Zorn über das Unrecht macht die Stimme heiser. Ach, wir, die wir den Boden bereiten wollten für Freundlichkeit,
konnten selber nicht freundlich sein. Ihr aber, wenn es soweit sein wird, dass der Mensch dem Menschen kein Wolf mehr ist, gedenket unserer mit Nachsicht.